For at finde skæringspunktet, skal vi først bevise kvadratsætning for en anden græslinje. Det vil jeg nu gøre. Først ganger vi med 4a på begge sider. Dernæst indsætter jeg diskriminanten på begge sider. Så forkorter jeg på begge sider. Det næste putter jeg den her side i en parentes. Til en kvadratsætning.